Du står på knæ med det ene ben og vikler elastikken rundt om den ene fod. Og så kommer du op og stå på knæ og hænder. Vikler elastikken rundt om hænderne. Når du står på knæ og hænder, skal du tænke på, at du skal stå med hoftebreddes afstand imellem knæene og skulderbreddes afstand imellem hænderne. Du skal op imellem dine skulderblade, så du ikke kommer til at hænge i musklerne her, og dit hoved er i lige forlængelse af ryggen. Så skal du være opmærksom på din ryg. Det skal være en naturlig lændesvej, så du skal have aktiveret mavemusklen en lille smule for at bevare lændesvejet her. Det du skal nu, du skal forlænge arm og ben væk fra hinanden, så du forlænger benet med elastikken på og armen med elastikken på, og kommer tilbage til udgangsposition. Så når du er her, trækker du vejret ind, og når du forlænger, puster du ud. Trækker vejret ind, når du kommer tilbage til positionen, puster ud, når du forlænger. Husk den lille spænding i maven, så du holder ryggen ret. Hold dig op imellem skuldrene. Men tænk hele tiden på forlængelse af arme og ben.